Jo tak. Sikke en dag. Og vejret er også med os nu. Og musikken har været fantastisk. Så tak. Tænk at få mulighed for at være her i dag og være med til fejringen af grundlovens 176. 20. års fødselsdag. Jeg står her og taler som fan af grundloven, som kæmpe fan af demokratiet, en lov og en styreform, der sikrer ytringsfrihed og gør det muligt for mig, samt dagens andre talere, at stå her i det hele taget. Mit fokus, det er ikke at fortælle om det store eksterne pres, hvor nation og grundlov skal forholde sig til. Krigen i Ukraine, folkemordet i Mellemøsten, en amerikansk præsident, der vil annektere Grønland, og ikke mindst fremmarchen af kunstig intelligens. Nej, mit fokus er primært på robustheden af vores nationale demokrati, på at sikre en modstandsdygtighed, der gør, at vores demokrati kan modstå presset. Her i juni 25 vil jeg udtrykke dem ordene: demokratiet fungerer bedst på gyngende grund. Forstå således, at når de demokratiske principper stivner, sniger centralismen og autokratiet sig ind ad bagdøren. Det bør være en borgerpligt for hver eneste af os at gribe vores demokratiske ansvar, både politisk og i civilsamfundet, såvel lokalt som nationalt. Her i det jyske er vi velsignet i den henseende. Hele 12% af os her, langt fra Borgen og langt fra hovedstaden, er engageret i frivillighed. Vi gør vort til at få tingene til at glide, møder hinanden i venner og bekendtskaber, i idrætsforeninger og frivilligt socialt arbejde. Der er fantastiske mennesker blandt os, der træner unge i boldspil, svømning, ridning, skak eller stiller op til lektiehjælp. Er besøgsvenner, samler ind, sidder i bestyrelsen i boligforeningen, i skolen eller blot hjælper til ved arrangementerne, store som små, om det lokale boldkampe, Jelling, Tour de France eller når DGI-landstævnet kommer forbi. Det er disse møder og venskaber, der gør, at vi kan se bort fra videoer skabt af kunstig intelligens. Videoer, hvor man kan få hvem som helst til at sige hvad som helst. For vi kender hinanden. På det politiske plan er historien lidt mere broget. Her er kun 2 af hver 100 danskere medlem af et politisk parti. Og det er jo politikerne, der skaber rammerne for, at de frivillige kan fokusere på det væsentlige, frem for at spilde tid, kræfter og penge på unødigt bureaukrati og absurde gebyrer. Danmark er endnu et foreningsland. Det er en egenskab, vi skal værne om. For 20 år siden, inden antallet af kommuner blev reduceret med 2/3, og inden de digitale medier tog over, var der dobbelt så mange politiske partimedlemmer og 3 gange så mange lokale politikere. Måske det hele bare blevet forfjernet, og Rådhuset bare kommet for langt væk, til vi gider mere. Netop derfor er det vigtigt, at de folkevalgte altid føler, at taburetten er lidt varm, og at grunden er lidt gyngende. Specielt på Christiansborg er centralisering slået igennem. Lovgivningsarbejdet er blevet gemt i lukkede udvalg, og når folkevalgte forsøger at debattere forhastede og ugennemtænkte lovforslag i salens plenum, bliver de belært og skoset fra tingets talerstol. En skammelig og uklædelig opførsel. Så meget desto vigtigere er det, at vi kan kigge magthavere og beslutningstagere i kortene. Desværre har vi i de senere år set magthavere bygge værn om deres politiske karriere. De har forsøgt at afkoble taburettens kogeplade og fryse den gyngende grund. En logisk konsekvens af, at vi nu har den 4. statsminister i rap, der aldrig har varetaget et arbejde uden for det politiske. Hvor beklageligt den er. 2 stykker lovgivning er særligt repræsentative for denne tendens. Den første skamstøtte er offentlighedslov. En lov, der er designet til at hindre befolkning og presse indsigt i beslutningsprocesserne. En lov, der endda hindrer selv valgte parlamentarikere indsigt i beslutningsgrundlag, vel at mærke parlamentarikere, der skal stemme for eller imod lovgivning. Offentlighedsloven har skabt så stor tryghed, at nogle er begyndt at kalde tillidshvervet for et arbejde med forslag om psykologhjælp
om genvalg mod forventning skulle udeblive. Eksemplerne er mange. Beslutninger om at indskrænke ytringsfriheden for vores skolebørn tages, så de ikke længere må debattere tostatsløsning i Palæstina. Man søger at haste en overvågningslovgivning igennem, hvor alle danskers ytringer på sociale medier, i aviser og dagblade samkøres med helbreds, indkomst, skatter og andre personlige oplysninger. I det Trump-støttende militære produkt Palantir. De lukkede udvalgs beslutningsprocesser er selvfølgelig undtaget herfor. Her vil også nævnes den absurde baseaftale, der stik imod grundlovens ord, hvilket jurisdiktion til at såvel amerikanske soldater som lejesoldater kan agere politimænd over for civile danske borgere på dansk jord. Det er Gale Mathias. Læg dertil mål om at fængsle yderligere 2.000 personer, eller 1 ud af hver 3.000 danskere ekstra. Hvad har de gang i? Ikke at vi kan forvente lødig kritik fra DR's side, da radio- og tv-licensen nylig er afskaffet til fordel for årlige budgetbevillinger. For Folketing så kritisk journalistik nu er afhængig af regeringens velvilje. Måske der bør være en øvre grænse for, hvor længe en folketingspolitiker kan sidde ad gangen, inden de skal ud og opleve verden. Og i samme åndedrag kan vi også få åbenhed om partidonationer. En grænse og en åbenhed, der nødvendiggør efterfølgernes aktindsigt, så offentlighedsloven bliver blot en parentes i historien. Den anden skamstøtte er den ændrede partistøttelov. Bagatelgrænsen for støtte til partier opstillet til Folketinget er hævet fra 1.000 til 63.000 stemmer, officielt begrundet i en uopdragen koranafbrændende uromager, der ikke bør støttes. Uofficielt begrundet i en stadig centralisering af magten til de regeringsbærende partier og en udsultning af småpartier og græsrødder. Hvad er det på kommunalplan, hvor bagatelgrænsen med udgangspunkt i Vejle går fra 100 til 1.600 stemmer, eller hvad der svarer til 3% af de afgivne stemmer, altså 1,5 gange mere end spærregrænsen til Folketinget på 2%. Man stjæler fra de små og giver til de store. Før omtalt uromager er også nyttig idiot bag koranloven, der også forbyder konkret kulturkristen religionskritik, på trods af den 1% kirkeskat. Er det virkelig nødvendigt, at kirke og stat skal forblive forbundet? I dag her, der står jeg her som fan, en optimistisk fan, der ønsker en robust grundlov. En kæmpe fan, der vil socialt resilient demokrati. Men demokratiet fungerer bedst på gyngende grund, når vi borgere kan kigge de folkevalgte over skuldrene. Når de folkevalgte kan mærke varmen i taburetten. Demokratiet fungerer bedst på gyngende grund, så lad os engagere os og sammen unfucke systemet. Det er mit kærligste ønske til det danske demokrati og til grundloven her på den 176. 20. årsdag. Mange tak, fordi I hørte mig til ende. Det har været mig en ære stor. Tak. Så lykke til grundloven og nyd det.